to. Ellers fik vi ikke nogen. Slemt ikke for god til det. Man hænger lidt på hovedet, når man ryger ud, ikke? Altså... Men på papir, og når vi træner mod på det, så det er altså træningen er altid bedre end vores, eller hvad man siger. De rammer altid dårligere hold. Øj, rundt. Ikke den første, vi går lidt på, trækker de sejler. Og så nu har de trukket vi spiller aggressivt, og når vi spiller lidt mere aggressivt, også fører vi altså. Så er vi helt ned. Men det er op på hesten og videre. Ja, der er sgu enig. Snart så vinder man bare ikke. Det er også det, vi... Eller hvad er det? Det er helt det? Ja, det er samtidig som der er ikke nogen kamp, der skal have vundet. Sådan set. Lykke til!